Frem på. Jeg chiller fuldstændig, altså. Der er ikke en fra vores hold, der er smoke med, når vi kører af. Det er fandme en på. Hallo, list A hall, og så prøver jeg at pille en græs, og så fyrer vi når jeg piller en. Sådan. Nu. Bare list B hall, kom. Hvis I ikke har smoke med nu, så kvæler jeg seriøst en eller anden, det mener jeg. En hendet banan. Seriøst, skal vi ikke bare? Altså. Hjælp ikke, at du råber, altså. Fyr bag nu. Jeg har da aldrig været på sådan en dårlig hold kendt. Du skal altså ikke være leader herinde, det ved du også godt. Hold nu kæft, din lille lortchik. Men jeg mener det sgu. Men hold nu din kæft. Det skal du ikke, Kent. Det er ikke noget ondt, men det skal du bare ikke. Kan vi få noget bas på de mikrofoner? Flash mig lige en gang til, ikke også, men så... Noget altså. Hvem er proteinshake? Fortæl mig det! Skyd nu ham, græs en eller anden. Så. Men lad mig... Det er bare stedet at prøve på, men for inden Men tæl, kom on, gutter. Hvordan kan de Hallo, hør, hvordan er I så langt? I stengar alle sammen! Jamen seriøst! Hallo, hør, jeg nåede at komme fra græs, så jeg så helt ben, mand. Kom nu. Ja, og så døde du, din newbie. Ja, men altså, prøv at tænke på alle de andre, der stod i B-hall, mand. Hold nu Jamen altså, jeg skulle det en græs for mig! Altså, der er stadig en jeg skulle det træk, og vi kommer ikke ind, vi er langsomt. Tag det nu med ro, altså. Og Kent, så skyd der nogen. Okay, tak Kent. Så skyder han to. Hvor var... Det var så tæt på, at du fik en runde der. Bare split ved. Så jeg piller græssen, jeg er lige klar. En græs. Kan du ikke være ligeglad lidt bedre? Ligesom mig der, det er det talent. Knipper jeg ham der. Sådan der. Han er talent ham der jo. Det er han jo, han skal da spille på MTV eller et eller andet. Jeg går op og dør et eller andet sted. Ja, det gør jeg også. Altså. Jeg skal aldrig Jeg er lige bedst. Jeg er 16, og hvad sker der? Jeg ikke noget pick hold. Altså. Der er en Fucking vild, Michael. Ej, okay, jeg lever. Det gider jeg ikke, det der. Kigger til højre, Martin. Sikkert, jeg trækker græs. Hvor sygt. Lad være med at dø nu, Fresh. Dør du, så får du tæsk. Pæk mod banan. Mange banan. A-hånden clear. Lad os køre B. Det er bare så vigtigt, at jeg kommer og giver dig backup. Det er så afgørende, at jeg kommer der. Det er så vildt, altså. Nogen skal have mine settings, eller hvad? I kan købe dem. 10 kroner. Per ord, jeg siger. 10 coins, eller? Seriøst, altså, hvor I stinker på slisten, jo! Kom igen med Det er newbie, ikke? Det er Hallo, undskyld, jeg siger det ikke også, men lad nu være med at smide den væk, og så stå midt på A-side. Altså, I er da hjernedød. Jeg var ikke engang kommet. Altså, det mener jeg sgu. Lad nu være med at stå midt på side, så kan jeg skyde jer i stedet. Det er meget bedre, altså. Kom nu herover. Prøv lige at pusse mig op. Prøv lige at... Prøv lige flash midt en eller anden. Flash lige midt. Jeg mener det nu. Flash lige midt. Flash nu den midt, altså! Fuck. Jeg har ikke flash for helvede. I kan jo ikke stå 3 minutter uden flash. Mine mates, de stinker. Jeg vil gerne have nogle andre undtagen Martin. Ikke som Alfred stinker også. Især Kent, han er virkelig dårlig.
Hold du kæft, Cheek, lille snot. Ej, det er du virkelig. Du er ringe, Kent. Ja, det er du fandme. Det er ikke noget ondt eller noget, men du er Ej, virkelig Det er let. du også. Det er du fandme. Jeg tror, det er jeg jo ikke. Du er 0,15 helt i dag. Kan du huske det, da du sad og brokkede dig til os andre? Og havde den dårligste sko? Nå, gik. Fuck jer alle sammen, altså. Og I stinker af pis, altså. Aldrig pik mig igen, Kent. Der pikker jeg Lad nu være med at skrive C til mig, mand. Det er ikke med vilje. Men du er så dårlig, Kent. Det er så træls. Jeg kommer ind med sådan en dejlig stemning, sådan, ja, jeg har lige været til fodbold, og det var sådan en god træning, og jeg spillede godt til træning i dag. Jeg lavede Gutter, vi får nu runden. rundt. Jeg vandt runden. Hvad laver I? Kom nu ind. Nej, jeg gider ikke. Så er det. Hallo, vi pauser lige med. Hey, seriøst, kom ind. Jeg har lige vundet runden. Vi ses godt. Ja, Kent, du stinker jo. Du skulle da have haft ham. Om for helvede, ikke også? Hvorfor livet? Det er da Kent derude, Martin. Nej! Den taber du ikke! Jeg skal da have nye mates. Nej.